Er det her... Hvad er det her? Må ikke gå indenfor... Hvorfor er det så, jeg lander i pladsen park? Mener I helt seriøst det? Jeg må ikke gå ind i nogen hus. Jeg må ikke gå derhen. Jeg må ikke gå derhen. Hey, det her, det tæller som sådan en veranda, terrasse, skur. Det er ikke et skur, ikke et skur, fordi det tror jeg også lidt er et hus. Men det er bare sådan en overbygget... Det er ikke et hus. Det er en hytte. Det er et shelter. Men hvad fanden... Vil det sige... Hvis ikke jeg må gå ind i husene, så må jeg ikke gå herind. Men der er heller ikke noget loot alligevel, så... Okay, det er der, mand. Hvem har brug for at gå ind i husene? I don't. Hello? Stop being such a bad loser. Okay, hvorfor skal jeg overhovedet... Hvem har brug for at gå ind i husene, når man bare kan lade menneskerne komme til en, og så flække dem? Må jeg godt gå ind i et hundehus? Jeg ved det ikke. Jeg ødelagde det. Der er ikke noget hundehus. Hvilket hus? Men det her, det bliver da totalt weird. Det bliver også lidt svært at finde cover. Altså dække. Hvordan skal jeg... Ja, okay. Okay. Så... Hey, Junk Junction. Det er bare en masse container. Der er ikke... Jo, der er også et kæmpe hus med masser af kister inde i. Men i det mindste er containerne... Hvorfor kan jeg høre hiphop? What the fuck? Hvorfor kan jeg høre hiphop musik? Holy hell, man. This cannot be sundt for mig. Right, never mind. Jeg tror... Hvad fanden er du gang i? Jeg vil ikke slås mod dig. Jeg vil ikke slås mod dig. Please, lad mig være. Nej, jeg vil ikke slås mod dig. Lad mig være. Jeg har en rift mere. Ain't no way. Går han ind i den igen nu? Hvad er hans problem? Han er simpelthen... Han sigter på mig. What the fuck? Bruh. Jeg har tænkt mig at put an end til det her. I'ma put an end to this. Jeg gider ikke. Hvad fanden? Hoppede han op igen nu? Oh my god, this guy. Fuck. Jeg er ikke blevet skudt. Okay, altså. Det her, det må da være lidt en hack. Fordi at der er rigtig meget outside her. Der er sygt meget outside her. Hele det her frosty sted, det er jo sådan noget... Det er jo... Er det her inde i et hus? Det er jo sådan set... Der er i hvert fald åbne hus, kan man sige. Må jeg godt gå... Nå, det er vel inde i et hus, det der. Der er tag og vægge. Det duer nok ikke. Det her, det er en borg. Det er det ikke... Jeg må ikke... Det er selvfølgelig ikke et hus, men det er jo stadigvæk indenfor. Men med mindre, jeg kan nå den. Jeg er ikke indenfor. Jeg... Jeg... Nå, jeg kan så ikke få armoren til den, men jeg... Jeg forsøger... Må man ikke danse her? Jeg ved ikke engang, hvordan man danser længere. Det var gang. What in the world? Hvem fanden tror du, du er? Kan du ikke lige komme ud af huset? Fordi jeg må ikke... Au, for helvede. Kan du ikke lige... Vil du ikke være sød og komme ud af huset? Oh, shit. Oh, no. Vil du ikke være sød... Jeg må ikke... Jeg må godt gå oven på huset. Jeg hader den her udfordring! Okay, det har været lidt en rough start. Det vil jeg gerne indrømme. Jeg skal lige vende mig til det. Så der er en inde i det høje hus der. Det kan jeg ikke gøre så meget ved. Jeg kan i hvert fald ikke gå derind. Jeg kan gå oven på husene. Det er der altså ikke nogen, der har... Der er ikke nogen, der kan forhindre mig, at jeg går oven på husene. Og prøv at se den her fat loot, der er oven på husene. Jeg tror, jeg skal skifte våben her, faktisk. Nej! Hva? Han tog sgu da ikke den der chuck. Hvad skal der for det? Hvad fanden? Tak. Han førte mig lige hen til den. Altså. Gæt hvilken video jeg lavede sidste gang. Hvad er det her for et spil? Jeg kan ikke reload. Eller ramme. Altså. Jeg er meget stresset lige nu. Det ved jeg ikke om I kan fornemme på mig. Helt ærligt. Helt ærligt. Åh, det er godt spillet. Hallo? Jeg er tabbet lige ind igen. Hvor langt har jeg spillet hver gang? Der er 71 tilbage.
Gud, det er lige gået op for mig. Det her er mit bedste spil indtil videre. Jeg tror, det her er mit bedste spil indtil videre. Simpelthen, hvis jeg lader være med bare at røre computeren, så når jeg længere, end jeg har gjort i nogle af de første forsøg. Det er jo skræmmende. Det siger jo lidt om niveauet. Please se, der ikke er noget godt herinde. Okay. Jeg ved ikke helt, hvad I sådan definerer den her challenge som. Fordi... Hvor fanden er den? Oh! Holy shit, en chok! Jamen, jeg kan ikke ramme. Jeg har kun 10 skud tilbage. Jeg kan ikke ramme. Jeg kan ikke ramme noget. Oh my god, jeg tror, det var det sidste skud, jeg fik ham med. Hold nu kæft. Hold da kæft, et loadout, han også lige har. Nå, men det, jeg var ved at sige, er... Var... Hallo? At jeg må ikke tage loot inden i husene, men må jeg godt stå udenfor og så række ind? For eksempel. Lad mig vise et eksempel. Okay, det var ikke et særligt godt eksempel. Her er et eksempel. Er det her tilladt? Nej, jeg kan ikke nå den. For helvede. Nå. Jamen, så er der jo ikke noget at rafle om der, fordi det kunne ikke lade sig gøre alligevel. Nå. Alright, en AK. Men altså, jeg... Oh, wow. Hvem er det, vi har her? Har du også bare sådan et eller andet? Åh. Hold da kæft, jeg ramte ham lækkert. Er du gal, jeg ramte ham lækkert, mand. Jeg poppede ham for sådan 80 eller sådan noget. Sygt nok, så vi har en heavy mere her. Døb, døb, døb. Og vi har en blå shotty. Rimelig solid loadout, vi har gang i her. Don't mind it, but do. Rimelig lækkert. Burde vi lige gå efter 100 skjold, måske? Tænker jeg ikke ville gøre noget. Hvis vi, jeg tror, vi ville gøre os selv en tjeneste, hvis vi lige gik efter at få 100 skjold. But you know what? Jeg ved ikke, hvor jeg skal... Hold da fedt, de her balloner her. Ej, nej, nej, nej. Nu bliver det lidt for meget. Jeg vil gerne have med en ballon, tak. Jeg vil gerne have med en... Hvis jeg bliver skudt ned her... Ej, nej, nej. Hvis jeg bliver skudt ned nu... Jeg er jo død. Som i død, død, død. Ned! Kom nu ned, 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 ned. Jeg burde frigive en ballon. Nej! Jeg vil skudt en ballon! Ah! Der er en, der skød... Eller sprang den bare. Hvad fanden skete der? Holy hell, jeg er ret bange nu. Jeg skal da aldrig nogensinde hoppe med 3 balloner igen. Jeg kommer aldrig ned igen. Okay, lad os lige frigive en ballon mere. Hvad er det, der ligger her? Det var i hvert fald ikke skjold, det er en grappler. Og hvad er grapplers? De er faktisk undervurderet. De er sygt nice grappler. Og så var der noget legendary herover. Det kunne godt bare være en busk, men... Hvad fanden? Ja, det var en busk, der var derovre. Okay, er der nogen, der kæmper herover? Fordi så vil jeg da lige blande mig lidt. Bare lige for hyggens skyld. Jeg vil selvfølgelig ikke blande mig ind i husene. Det er jeg godt klar over, det må jeg ikke, men... Men hvis nu de vil komme ud af huset på et tidspunkt og hygge, så vil jeg gerne blande mig. Wow. Hvad sker der her? Var det mig, du skød efter? Ja, det var det. Du må gerne skyde med en ballon, hvis du vil. Du må virkelig... Prøv at høre, ballonen, den popper du bare. Pop! Den booty bit. Okay, bruh. Du må også godt skyde andre. Altså, okay, helt sikkert. Jeg tror, jeg er død nu. Prøv at høre. Det var fandme et godt forsøg. Det var et godt bud, jeg havde. Jeg tror, jeg er død. Jeg tror, jeg bruger for at frigive den her ballon her. Den her ballon her, mand. Jeg sværger. Okay, hvad sker der for, at han ikke rammer mig? Det er virkelig også heldigt. Hvordan har du ikke ramt? Prøv lige at vente. Jeg kan release den her ballon. Au. Ja. Hvordan er jeg stadigvæk i live? Er der nogen, der kan fortælle mig det? Fordi jeg er ikke helt sikker på, hvordan det foregår. At jeg stadigvæk er i live, faktisk. Okay. Se nu her. Han får så en overraskelse, når han kommer hen til mig, ham der, det mener jeg.
Hvis han kommer ind til mig. Det er ikke sikkert, han gør. Sikke nogle survival skills, Johnny T. Jesus, han lige har der. Hold vent, jeg er inde i et hus. Jeg er inde i et hus, det må ikke være. Eller er? Eller er det en lade? Ej, det er et hus. Det er en lade. Er det et hus? Tæller det? Det tæller ikke, gør det. Det tæller. Det er et hus, det her. Det er et hus. Det tæller. Det må jeg ikke. Det må jeg. For helvede. I satan. Okay. Lad os prøve igen. Der ligger Legendary Item lige der. Lige der. Babababab. Det er en chok. Og så meget som jeg gerne vil have en chok, så ved jeg ikke, om det er the play at tage den. Fordi jeg skal også have et våben. Hold da ferie. Kinda crazy. Prøv lidt, jeg står inde i et hus. Det må jeg ikke. Hold kæft, det er svært, mand. Hvordan skal... Altså, man er jo så vant til... Det giver jo ikke mening, man ikke må gå ind i et hus. Er du okay? Det bliver simpelthen... Det bliver så svært at vende sig til, man ikke... Nu tror jeg regnet noget. Et lækkert, lækkert sted. Jeg startede at spille med et eller andet her, ikke også? Dårlig idé. Men her... God idé. Loot Lake, ikke også? Det tror jeg faktisk, det er rigtigt. Hvad er det, der ligger der på jorden? Det ligner sådan en brugt kondom på fodboldbanen der. Nå, anyways. Loot Lake, det er jo udenfor. Det er en sø. Det er udenfor i naturen. Touch some grass and some water. Det er the play, det her. Prøv at se, det er udenfor. Det er rigtig lækkert, det her. Det giver mening. Det her, det er en tjeneste, jeg gør mig selv. Hold kæft, det er lækkert. Kunne jeg huske, at jeg lavede den der Baywatch-serie, hvor jeg spillede som livredderskinnet. Men det her, det er the play over dem alle. Kan I se det? Kan I følge mig, ladies and gentlemen? Selvfølgelig kan I følge mig. Det giver mening, det her. Prøv at se, så meget loot, der er her. Og det er udenfor... Ja... Very nice. Hold da kæft, man. Okay. Crazy stuff, man. Okay. Nice. Fat loot. I'll take it. Jamen, god start, sådan set. Nu kender jeg ikke lige, hvor altså sådan lootet er. Men vi tager da bare lidt de chests her til at starte med. Så er vi godt kørende. Ja. Dynamit, whatever. Og så tænker jeg egentlig, at vi bare... Kan man ikke hoppe ind i det her halløj her? Hvor der er sgu også en kist her. Prøv lige. Det tæl! Jeg tog den ikke! Det tæller ikke! Jeg tog det ikke! Det var ikke. Jeg tog det ikke! Nice. Okay, jeg burde faktisk bevæge mig lidt ud af, tænker jeg. Ud mod grænserne af kortet. Jeg tænker, vi skal lidt ud mod grænserne. For ikke at blive plukket af gud og værmand. Der er faktisk en lama her. Det er faktisk også lidt lækkert. Vi får rimelig syg loot den her gang. Er det mig, jeg skyder efter? Eller hvad? Så skal jeg lige sige det. Fordi jeg gider ikke være uvenner. Jeg har sådan set ikke noget shield endnu. Det kan være, jeg får den her gang. Ja. Nice. Og jeg fik to der. Gør man altid det en lama? Jeg sidder godt nok bare ude midt i ingenting her. Jeg tager dem begge to med det samme, så kan jeg have skjoldet med, og så videre. Okay, syg loot den her gang, faktisk. Lad os lige få arrangeret det her. Faktisk rigtig fin loot, vi har startet med her. Den her challenge var faktisk mere tricky, end jeg lige havde regnet med. Her der er kanten af cirklen. Hold da op, jeg er dårlig til at ramme med den her. Heldigvis var han endnu dårligere. Endnu dårligere. One kill. Og nu skal jeg huske, jeg må ikke gå ind i det her åndssvage hus her. Selvom jeg kan høre kister lige her. Det er ikke lootet. Men det går ikke. No can do.
Så spørgsmålet er, om vi bare sådan skal være sådan en gatekeeper, der bare sådan venter på dem, der kommer for Snobby og de andre steder. Og så slager dem, når de kommer løbende ind af. Men vi har bare ikke nogen assault rifle, hvilket sutter lidt faktisk. Vi har ingen assault rifle. Så hvis der kommer en ud i distancen løbende ind for Snobby her, altså så kan vi ikke rigtig dræbe ham. Fordi vi har intet våben, der kan skyde på afstand. Så hvad gør vi så? Vi prøver at se, om vi kan loot it somewhere outside. Alright. Jeg tænker, der er en rift her. Sexy. Den tager vi. Kommer en flyver her. Uh-oh. Lad os tage riften og prøve at se, om vi kan hoppe op på en af bjergene. Åh, hvordan fanden kommer jeg derover? Åh, gud. Kæft, jeg har brug for en rifle. Ej, please, jeg kan hoppe op her. Please, ej, nu skal du være ordentlig ved mig. Nu skal du kræfte... Prøv at høre her, spil. Nu skal du kræfte med at være ordentlig ved mig nu. Tak skal du have. Jeg tror faktisk gerne, jeg gad derop. Oh, hallo? Hallo? Nemlig herop. Og der er også loot her, der er også en flyver, der er kister, der er det hele high ground. Lækkert. Og vi kan tage zipline ned og komme ind i cirklen. Okay. Jeg tænker, vi søger lidt ud af this way. Ud af mod kanten, kysten. Og så prøver vi at se, hvad vi kan gøre derfra. Top 17. Frække sager, hvis du spørger mig. Frække sager. Top 17. What is happening around these parts? Det var ikke særlig vellykket, det der. Er der botfest hernede? Er det en rigtig spiller, det der? No way. No way. No way, det er en rigtig spiller. Så dårlig kan man ikke være. Man kan ikke tabe til mig, når jeg spiller så dårligt. Og så være en rigtig spiller. Nu har vi da et seriøst long range for våben. Lad os tage det med. Måske lige heal fuld. Jeg håber på, at vi ikke bliver snipet i ansigtet. Fordi vi har 3 medkits, så vi kan lige så godt få brugt det. Og ja. Vi er ikke gået ind i nogen hus. Alt er godt. Alt er dejligt. Alright, jeg vil virkelig gerne have den der grappler med. Det kan jeg lige skal sige. Jeg synes godt nok, den er lækker. Men jeg vil også gerne have noget, jeg kan plukke med på afstand. Hvad er det, der ligger der? Top 10 alligevel. Hvad skal du for det? Top 10. Det værste, det bliver nok bare sådan det der med, nogle gange, så kan man altså godt få brug for cover. Det der med at gå i dækning. Men det er jo ikke lige så nemt, når ikke man må gå ind i hus. Kan jeg nå den der? Ah, det kan jeg ikke. prøv lige se her, hvad jeg har fundet. Ja tak, igennem vinduet, sneaky stuff. Top 6? That's crazy. Altså, jeg kan ikke rigtig gemme mig. Jeg må ikke gå ind nogen steder, så jeg bliver altså bare her. Op på bakken. Outside. Og inviterer alle, der har lyst, til at komme til en lille duel. Alle, der har lyst, må gerne komme til en lille bitte duel. Det er gratis. Det koster ingenting. Alle er inviteret. Kom frisk. Det er faktisk vildt. Sådan her plejer jeg jo ikke at spille. Jeg plejer at spille meget mere forsigtigt, fordi jeg netop står inden for et eller andet sted og camper og chiller. Eller det hedder ikke at camp, det hedder at etablere dominans i en stillestående position selvfølgelig. Men har I liket den her video, by the way? Men det er lidt vildt, at jeg står herude, altså bare, og er klar på at fight mod hvem som helst. Men nu er der bare ikke nogen. Hvad sker der for det? Det kan være, at de alle sammen gemmer sig indenfor nu. Det kan være, at det er nogle scrubs, vi har
tilbage i den her lobby. Alrighty, jeg går direkte ind i den næste cirkel. Skulle jeg gå helt op i toppen med den kran der? Det kunne være rimelig badass. High ground. Tror jeg fandme, jeg gør. Selvom jeg var op i toppen af din mor her. Kæmpe kran. Og så... Au. Godt ramt. Der var en, der ligesom havde kommet mig i forkøbet, tror jeg. Nu kommer han bare stormende og sådan lidt. Ham kan jeg sagtens stræbe. Indtil jeg lige rammer ham med den her, så vender han om, tror jeg. Eller hvad? Han er der godt nok. Var det en bagfra det der, eller var det den samme? Nu bliver jeg meget forvirret. Det er altså en anden det der, tror jeg. Jeg er ret sikker på, at det var en anden. Og jeg aner ikke, hvor han er. Nu bliver jeg nødt til lige at back off her. Jeg aner ikke, hvor ham den anden var. Men jeg klarede det meget godt. Jeg har kun mistet sådan 7 skjold. Hvad fanden? Er det en lama, der står der? Ja, jeg vidste. Jeg vidste, det var en anden. Jeg er med uheldig, vi bliver sandwichet her til allersidst. Jeg er med træls, vi bliver sandwichet her til sidst. Der er ikke så meget at gøre ved det. Jeg gemmer mig hernede nu. Jeg går hernede for at gemme mig. Wow, det er eddermame heller ikke nemt det her. Det er heller ikke nemt det her, ladies and gentlemen. Wow! Yes, yes! Ham den anden pushede mig også, men fik øje på ham derovre, så nu skyder de på hinanden. Ej, nej, der er kraftedeme også en herover. Det her, det er for sindssygt. Jeg har brug for en pause. Jeg har brug for en pause. Jeg har brug for en pause nu. Jeg har brug for en pause, tak. Jeg kan godt lige tænke mig en pause. Våbenhvile. Så er det... Var det 3 forskellige kanter, jeg blev pushet fra? 4 forskellige kanter? Og det stopper ikke. Jamen, hvor er det sindssygt! Og det stopper ikke! Jeg har ikke mere skjold. Og han har ikke set mig. Han har ikke set mig. Nu kommer der en anden og fighter mod ham, tror jeg. Eller hvad? Kæft, det er uheldigt, det her mand. Jeg kan tage et medkit, men jeg har ingen shields tilbage. Jeg begynder at savne de der minis lidt. Det var rimelig godt spillet der, hvis du spørger mig. Og jeg synes alt talt, du skal tage og spørge mig. Jeg må ikke gå ind i husene. Jeg må ikke gå ind i husene. Jeg må ikke gå ind i husene. I know. Fuck, han bliver outplayet ham der, jeg sværger. Er du sindssyg, jeg har været presset? Jeg har fightet, og så har jeg fightet lidt mere. Okay, hvis vi kan finde en bæk nu, så er det simpelthen drømmen. Jeg har slet ikke lige set alt, hvad de har droppet. Kæft, der er sket meget her. Der er ikke nogen bæk der. Vi burde måske også tage care packagen. We got company. Igen. Jeg aner ikke, hvor han er. Jeg håber ikke, han ved, hvor jeg er. Det gik meget godt, det vi lavede sidste gang her med bare at løbe rundt om juletræet. Men må ikke han hørte mig? Det kan være, han blev spooked.
Han er her. Somewhere. Han går efter care packagen. Det er det, han er ude på. Han vil gerne have care packagen. Det er det, det går ud på. Han vil gerne have care packagen. Jeg tror faktisk, han camper den, eller så den beskytter den. Men de er også så lokkende, de der care package. Det er helt åndssvagt, så lokkende de er. Jeg står godt nok bare som en sitting duck lige nu. Okay. Jeg kan ikke se ham. Jeg kan høre ham. Han grappler. Hvis den sidste er bag ved mig nu, så er jeg selvfølgelig bare død på stedet. Men jeg er simpelthen blevet så ramt af angst nærmest, at jeg er som en jordigt på billygter. Jeg tør ikke bevæge mig. Og det gør jeg ikke, fordi jeg simpelthen har fightet så meget. Og jeg er ikke fuld skjold. Og jeg kan godt tænke mig, at de lige fightet lidt. Den blev så taget, den der. Er vi enige om det? Det vil sige, at han er bag ved mig. Super. Han er bag ved mig, den sidste. Nu er spørgsmålet så bare om ham med grappleren. Hvor er han hen? Jeg har ikke long range våben. Det smed jeg. Det burde jeg måske lige samle op. Der kommer en raket. Derhen. Wow. Okay. Det var slet ikke derhen, hvor jeg havde regnet med, han var. Det var et stykke væk. Så det er... Jeg tror ikke på, det bots, der er tilbage. Det virker meget som rigtige real life gamers. Tænker jeg lige tager et våben. Godt spillet, godt spillet, godt spillet, godt spillet. Han sad simpelthen i træet og ventede på mig. Hvor er det sindssygt. Okay, respekt. Han sad simpelthen i træet og ventede på mig. Tough, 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 tough. Han sad simpelthen bare og ventede på mig, det er sygt. Alright, fin tredje plads. Det kan vi sådan set ikke klage over. Men ja, jeg skulle have været lidt mere tålmodig måske, men jeg havde simpelthen ikke spottet, han bare sad i træet med en RPG og ventede på mig. Men kæft, han var også tålmodig, men så vidste han simpelthen, han havde hørt mig. Han ventede bare på mig. Alright, jeg tænker, junk er sådan et okay sted at starte her, på grund af... Der er meget outside loot. Vi behøver ikke løbe indenfor for at få loot. Der er masser udenfor her. Så jeg tænker, det er starting position. Er det her indenfor? Er det det? Eller er det bare sådan... Jeg ved ikke helt... Jeg respekterer det. Vi siger, det indenfor. Jeg skal nok klare mig uden. Det er jeg sikker på. Ja, nu gad jeg jo sådan set godt lige, kan jeg nå den chest ind ad døren der? Der er også altid en chest her. Men den kan jeg ikke nå. Den kan jeg ikke nå, den chest der. Men jeg tror godt, jeg kan nå den her. Hvad hvis jeg gør sådan her? Ja. Okay, bedre end ingenting. Er det et hoverboard, jeg kan høre? Nice. Nu fik jeg minis. Jeg kan høre en eller anden dude, der kører rundt herude. Jeg gad jo virkelig godt, jeg kunne få fat i den her bæk her. Men det kan jeg ikke, den ligger for langt inden. Kan jeg ikke? Nope. Kan jeg grab den med en grappler? Er der ikke nogen af de der ting, man kan grab ting med? Eller er det den der glove, man kan grab ting med? Never mind, never mind. Vi har ikke brug for den. We don't need it. We don't need it. Alright. Skal vi rift og komme ud og prøve at se, om vi kan lave et eller andet? Jeg tror, der er nogen over ved Haunted, der hygger. Det er jeg ret sikker på. Mmm.
Jeg kan ikke lige umiddelbart se nogen, men der må der næsten. Der var en, der tog ziplinen op der, men han... Ham gider vi ikke danse med. En bæk mere. Den tror jeg faktisk, jeg tager i stedet for meds. Så skal vi udfordre ham der op måske. Der er lige den her shotgun faktisk. Hvor blev han af? Han har ikke taget kisten. Han kom sgu da op lige her. What? Spændende. Okay. Nå. Så går vi over i pladsen. Der ved man altid. Der er der garanti for, for folk, der er sur på hinanden. Hvor var den anden person? Der er en til. Ja, det vil jeg tro, at personen godt kunne være under mig, faktisk. Jeg blev skudt herover. Nice. Jeg tror altså godt, der kunne være en under mig, hvis det ikke skal være løgn. Og nu løber jeg ned og gør mig selv meget sårbar her. Og vi smutter lige til venstre lige om lidt for... Ja. Wow. Nice hit. Jeg ved, om han chaser. Nej, det gør han ikke. Han chiller. Det er ikke ham, der står sådan lige der, eller hvad? Nej, han står derinde. Han stod faktisk samme sted. Han løb ikke engang efter mig eller noget. Okay. Spørgsmålet er, hvor meget opmærksomhed vi tiltrækker os fra alle mulige andre sider og kanter nu. Jeg har lyst til bare at rush over til ham der. Herover igen. Åh, jeg gad godt, jeg har haft et eller andet. Der sker ting herover. Prøv at hoppe over og blander mig. Hvorfor hvis de har nogle meds eller noget? Eller i hvert fald bare en big shield. Lad os komme. Jeg skulle lige sige, lad os komme op. Au, godt ramt, godt ramt, godt ramt. Shit. Der kommer en her. Prøv. Kommer en oven på mig her. What the fuck is happening, man? Okay, det er det skræmmende. Der løber en under mig, men jeg tror, der er... Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om der er to. Jeg er ret sikker på, at der er en under mig her. Men jeg tror, det er mere skræmmende for ham, end det er for mig. Jeg må ikke være inde i hus. Godt spillet. Godt spillet, altså. Han rykker mig bare rundt med combat shotgun. Jeg rammer bare ikke godt nok. Jeg tænker faktisk bare, at vi lander her igen. Sådan iskoldt. Altså, jeg er ikke tilfreds med min indsats i den by her. Pleasant Park. Og der sker næsten altid noget, så hvorfor ikke bare lande her igen? Jeg synes, vi kunne gøre det bedre, end vi gjorde sidst. Øv. Bruh. Det tager jeg ikke til takke med.
Åh, nice. Sådan. Ja, ja, jeg respekterer dig udfordringen. Jeg får det til at fungere. Men det gør det lidt svært, især når man fighter og gerne vil i cover. Og bare virkelig gerne vil i cover, men man ikke må løbe ind. Så gør det det lidt svært. Men we manage. Altså, jeg må jo ikke komme ind til dig. Det håber jeg, du er klar over. Okay, det er wow, han var godt nok bare iskold om der. Hold da op. Det er som om, jeg har mistet lidt selvtillid fra de sidste par games, skal jeg godt mærke. Jeg går bare sådan ud fra, at jeg taber alle fights. Jeg tør ikke sådan rigtig og sådan håndfolk. Og jeg kan mærke, at jeg har mistet lidt selvtillid. Okay, jeg tror godt, jeg kan gøre det her uden at enter et hus. Nej, det kan jeg ikke, pis. Okay, nu skal jeg virkelig have nogle meds. For helvede, mand. Nu skal jeg virkelig have nogle meds. Plejer der ikke tit være sådan et eller andet her? Kan jeg nå den? Herom. Okay, okay. Hvis jeg står her, måske. Ah! Kom nu. Nej. Jo. Ja, jeg kan dukke mig. Ej! No! Fuck. Ey, Macarena. Det var nice, det der. Han havde sgu da minis, det så jeg slet ikke. Jeg så slet ikke, han smed minis. Nice. Yikes. Why so mad, boys? Døde de begge to? Døde de begge to? Hvad? Døde de begge to? What the fuck? Jeg sad bare lige og hyggede herinde i hjørnet. Så kunne han kraftedeme se mig derfra, så skød han ind. Men jeg tror, jeg var i... Jeg tror ikke, man kan skyde ud igennem hegnet. Eller ind igennem hegnet. Jeg sad her. Jeg må ikke sidde indenfor. Ja. Der kommer kraftedeme ind til nu. Hvad sker der? Okay. Rift er væk. Tænker ikke, jeg følger efter, jeg... Har det egentlig fint her? Jeg har bare ikke flere rockets, desværre. Jeg har ikke flere rockets, så jeg må ikke gå ind og søge jo. Åh, det er også godt. Nej, det er sådan set... At, må jeg sidde der? Der er godt nok tag. Big. Jeg bliver seriøst nødt til at finde et sted, hvor jeg lige kan slå mig ned og chill lidt. For jeg er bange for... Jeg har lavet så meget larm med den rocket launcher, hvilket ikke har noget ammo. Jeg burde faktisk smide den. Jeg burde have taget de bækks der. Med mindre der er nogen, der dør her på vej ind i top 10 endgamet, som taber nogle rockets, for den er så god. Den er så lækker, rocket launcher. Det var også den, jeg tabte til sidst, da jeg var her i top 3'en. Han sad bare oppe i et træ, og så smadrede mig. Hvor der forhåbentlig ikke andre. De fighter. Der er kun 7 tilbage. Jeg vil i top 3 igen. Det har jeg sagt, det her det er gamet, hvor vi kommer i top 3. Vi skal prøve at se, om vi kan få et win, men i hvert fald top 3. Ham der duden, vi så, han kommer ikke bagfra, det er jeg ret sikker på, fordi det kan han ikke nå med den cirkel der. Vi løber godt nok meget ned af her. Det har vi ikke lyst til, vi vil gerne blive op. Men igen, vi har heller ikke lyst til, at spillet skal slutte op på en af dem her, fordi jeg har ikke nogen sniper. Jeg har ikke nogen riffle, det er også skidt, mand. Hvorfor har jeg ikke det? Hvorfor er jeg ikke bedre forberedt? Jeg løber godt nok også meget udsat her. Jeg er nem at se herude i ørkenen. I don't like it. Oh shit! What the fuck? Okay. Det var jeg ikke klar på det der.
Det var... Ej, der er nogen lige frem. Der er nogen lige frem. Der er nogen, der har gjort akkurat det samme som mig. Der ligger så også en crown herover. Lige derovre, lige derovre. Der er nogen, der har gjort akkurat det samme som mig. Hold kæft, jeg fik chok! Hvis han har en grappler. Han har... Let's go. Nu skal vi have spillet. Jeg vil i den top 3 igen. Hvad bliver det? Bliver det nummer 6 den sidste gang der? Ja. Det er virkelig, jeg vil faktisk sige, endgamet er det, der har vist sig at være sværest for mig. Fordi at jeg kan godt lide at bare finde et hus og sidde i, og så lige chill it det sidste stykke tid inden endgamet. Fordi sådan kan du bare automatisk komme rigtig langt. Hold op, der er mange hus her. Der kan jeg sgu ikke hoppe op. Gud. Kan man gå på det her? Men gud. Jeg må ikke løbe ind i de hus der, og jeg kan heller ikke klatre op på dem. Hvad fanden skal jeg gøre? Kan jeg nå dem der? Hold da op. Two-shotted. Au. Stakkels fyr. Han ramte mig sgu da alligevel. Okay. Men slap af, jeg ramte eddermame også ham. Alright. Ingen long range våben. Jeg må ikke gå ind i husene. Jeg er altså ret sikker på, at der er en til her. Jeg må ikke gå ind i huset. Hvad fanden skal jeg gøre? Bounce hand. Hvad sker der? For dig, bot. Hvad er det her for en aggressiv bot? Sindssygt godt ramt. Sindssygt godt ramt. Han løber. What? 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 Okay, that was weird. That was weird. Fik jeg overhovedet killet? Det var fandme weird, det der. Det har været en underlig start, det her. Og just like that, så er der 52 tilbage, fordi jeg har brugt rigtig lang tid på at fight mod ham der. Kæft, det var weird, det der. Okay. I'll take it. Det var meget underligt, det der. Jeg elsker, at jeg simpelthen fik skræmt ham væk, så han valgte at bare sige, nope, jeg løber. Og så løb han bare ud over at døde. En stakkel. Stakkels lille mand. Ja, okay. Skulle man lige gå over og hilse i Pleasant? Man burde faktisk lige tage det her medkit som det allerførste, burde man. Det allerførste, man burde, det var at tage det her medkit, faktisk. Mm.
Det er sådan set inden for cirklen. Jeg tror, jeg chiller heroppe faktisk. Åh, hvis jeg kan! Det kan jeg ikke. Super. Okay. Her er jeg ikke inde i et hus. Jeg er ikke inde i et hus. Åh, tag nu det medkit, man. Ja, vi kan tage ziplinen op igen. Det har jeg lidt lyst til. Og så lige chill og se, hvad der sker med cirklen. Kun 33 tilbage. Det er fandme gået hurtigt, det her game. Jeg er optaget i 5 minutter. Okay, kan vi cheese os til den her chest her? I don't know. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Der er ikke noget sted at stå. Jeg kan stå på det her. Så skal jeg kunne... Nej, jeg kan ikke. Den her, den kan jeg sgu ikke få fat i. Desværre. Alright. Lad os move on. Move along. Og så lige vente på cirklen. Og se, hvad der sker. Okay. Noise. Og hvis der er noget godt herinde, det kan vi godt nå. Glider. Man plejer at tage det igennem vinduet. Jo. Okay, glider. Fedt nok. Det har jeg slet ikke prøvet at bruge. Hvordan fungerer det? Det fungerer bare sådan der. Fedt. Så er der jo styr på det. Vi er over i Haunted, som faktisk ikke er inden for cirklen, så jeg ved ikke, hvorfor jeg er på vej derhen. Altså der, hvor vi lige kom fra, var faktisk et super godt sted at være, så jeg ved ikke, hvorfor vi havde så travlt med at komme væk derfra. Det var fordi, jeg skulle prøve de gliders der. Giver mening. Cool. Så lad os bare lige stå her, indtil vi ved, hvad cirklen den her gang er. Jeg må i hvert fald sige, at jeg tager den her udfordring meget seriøst. Jeg er godt nok overhovedet ikke indenfor nu. Jeg kunne ikke være mere udenfor, end jeg er lige nu. Jeg får noget frisk luft. Er du sindssyg, mand? Okay. Hvad så? Hvad så, Circle? Hvad har du til os? Prøv at tænke, at jeg stod i cirklen. Det kunne være ret vildt. Det kan jo ske, at man rent faktisk er heldig. Not this time. Vi startede i vikingebyen. Skal vi slutte i vikingebyen? Det kunne være fræk nok. Det har med været et interessant game indtil videre. Vi kan tage ziplinen tilbage. Hvor går den? Den går herover et eller andet sted. Kæmpe zipline. Jeg kunne sådan set også bare have hoppet og så brugt den der glider. Jeg kunne også tage ziplinen. Der går sådan en vanvittig zipline, der er sindssygt lang herover et eller andet sted. Derop er vikingebyen. Så går der en zipline hele vejen ned her. Den er godt vild. Jeg burde jo faktisk lige være en god dreng og gøre det her. Det burde jeg jo lige gøre. Bare lige så vi er 100% forberedt. Kun 23 tilbage. Alright, vi har ingen meds eller noget som helst. Lad os håbe, vi ikke får brug for det. Det gør vi nok, men whatever. Det var altså mildest talt en interessant fight, vi havde heroppe på toppen. Ja. Og så kan vi tage den... Okay, jeg har lidt miscalculated, hvordan man kommer hen til vikingebyen, kan jeg godt se. Og jeg er faktisk ikke inden for cirklen nu. Men vi kan tage en glider, hvis vi vil. Eller hvad hedder det, en rift. Hvor er folk henne? Jeg har dækket enorme altså længder på det map her. Jeg har ikke mødt en eneste. Der er hans våben, om det faldt ud over. Hold kæft. Ej, en måde at dø på. Nu er jeg træl. Okay, vikingerby. Vikingerby. Yeah boy. Okay, lad os håbe vi kan chill lidt her. Uden at blive plukket til plukfisk. Og så skal det nok gå. Kommer vi sgu i den top 3 der, vi skal op igen. Vi skal prøve at se om vi kan gøre det bedre end da vi døde med den rocket launcher i Dusty. Det var jeg godt nok. Det var træt af. Så, here we go. Top 3 igen. Lad os gøre det.
etableret dominans i en stillesiddende position. Okay, det er ikke camping. Det er noget andet. Og cirklen har vi faktisk været sådan okay heldige med, fordi vi kan blive inde i cirklen her i vikingebyen. Ved bare lige at gå lidt længere ud mod kanten af den. Så det er fantastisk. Vi mangler stadigvæk med sådan desperat meget. Hov, det må jeg ikke det her. Der var en, der tog en rift. Han kommer vel ikke herhen. Det fede ved det her sted, det er, at det er jo egentlig sådan... det er jo egentlig et high ground sted. Det er jo højt op. Ej, den kan jeg ikke nå, den der. Så jeg synes jo egentlig, vi står sådan okay godt her. Skal vi se, om vi kan nå den her. Nej, det kan jeg ikke. De er sæt med svært at nå dem her. Den kan jeg nå. Okay, der er ikke noget, jeg kan bruge. Vi kunne virkelig godt bruge... Der er også en her. Her kan jeg stå på det andet husets tag. Bum. Nice. Vi kunne virkelig godt bruge nogle mats, det er det, jeg bare prøver at sige. Er du sindssygt, vi kan godt bruge nogle mats? Vi kunne virkelig godt bruge nogle mats. Vi har en... var det den top 10, det der? Det var det. Vi har en glider. Det er en ret fed position, det her, lige ude i spidsen af vikingeskibet her. Vi har en glider, så vi kan altid bare... Altså i sidste øjeblik hoppe ned og så være med. Det er en top 10 situation, det her. Vi står virkelig sjovt sted. Og vi er overhovedet ikke bekymret for, når sådan... Vi skal ned ad bakke. Hvad er et fancy ord for at hoppe ned ad bakke? Når vi skal... Hvad er det, man gør? Man bestiger Mount Everest, og så skal man... Descent fra det igen. Ja, det er ordet, jeg leder efter. Når vi skal til at descent, det ville være lidt skræmmende, hvis man skulle hoppe ned her. Det har man jo ikke lyst til. Jeg tror faktisk godt, man kan hoppe ned i vandfaldet. Men vi har gliders, som er en vaskeægte cheat code. Og det her, det er rigtig lækkert. Vi er top 9 nu. Jeg har sagt til jer, jeg vil i top 3 igen, uden at gå ind i hus med den her challenge. Vi kom i top 3 sidst. Så kom vi så i en top 3, som absolut ikke var bots. Og der fik vi smæk. Han var så tålmodig, ham der sad i træet med den rocket launcher, og jeg respekterer det. Men nu vil vi altså tilbage. Så nu skal jeg bare til at tage en beslutning. Jeg kan se, der er lidt meds dernede. Det ved jeg ikke, om det er. Men spørgsmålet er, om ikke det er waste at bruge min glider på at gå dernede. Fordi vi kan nærmest... Nu kan vi nærmest ikke nå at lande der, før vi skal videre alligevel. Så jeg tror heller, jeg vil bruge min glider på at komme lidt længere ind af. Ja, altså, det mest perfekte ville jo faktisk være, hvis vi kunne lande på lidt high ground. Måske der, faktisk. Men jeg ved så ikke, hvor meget der er at gemme sig bag der. Men lad os prøve. Jeg kan egentlig lige tjekke, om kisterne her er taget. Den her lille camp her, der plejer der at være kister. Der er i hvert fald ikke noget nu. Top 5? Det gik hurtigt. Okay, hvor er vi inden for herover? Er der noget bakke? Der løber en der. Det kan I nok ikke se, fordi han er meget lille, men der løber en der. Så ham vil vi jo faktisk helst ikke hen i. Der løber faktisk en der, og der løber en der. Hvad fanden gør vi? Altså, jeg gad jo faktisk også godt at slippe for at skulle dernede. Men der er måske faktisk meget loot hernede. Ja, der er sygt meget loot hernede. Og der løber så også en hen i... Der løber en i outskirts byen. Lige derhen. Der. Og han havde set mig. Hold kæft, hvor nederen. Top 4, og jeg bliver bare chaset ned nu. Han er helt psykopat, ham der. Han kommer bare løbende. Han jagter mig. Nej, det var ellers okay, det jeg havde gang i. Jeg ramte ham så godt, men jeg failer, da jeg skifter til shotgun. Jeg håber, I vil like videoen og smide en kommentar. Hvad skal jeg spille næste gang? Jeg er ked af, at jeg ikke kunne få et win. Jeg følte den faktisk bare ikke så meget i dag. Jeg kunne også mærke, at jeg fik taget meget selvtilliden fra mig tidligt i spillet. For jeg havde sådan et par spil, hvor jeg bare blev blæst væk. Og så mister man lidt sin selvtillid, sin mojo. Og hvis man ikke spiller med selvtillid, så synes jeg, det går endnu værre. Så jeg keder, at jeg ikke kunne skaffe win til jer. Vi har ellers gjort det sådan rimelig consistent i de fleste af de her videoer. Men i dag, der kunne jeg altså ikke skaffe win. Jeg håber, I alligevel vil like og skrive en kommentar. Tak fordi I har set videoen.